TV-vært Peter Ingemann var kun 4-5 år gammel, da han begyndte at komme på de brune værtshuse. Først med sin far, og sidenhen som teenager og voksen. Han elsker stadig at komme på de brune værtshuse, og han elsker at have dem. Det er der blevet en bog ud af, som hedder Den Gyldne Hest, som er en erotisk brun bodega-fortælling med historier fra en svunden tid. I dag kigger han forbi bordet i Kolding Storcenter til en snak om hans nye bog og også en omgangssignering. Altså, jeg har lavet en bog, der hedder Den Gyldne Hest, fordi det var min far, der åbnede en bodega i Silkeborg. Min farfar var hesteslagter, og da han døde, så omdanner hans søn, altså min far, den til en bodega, der hed Den Gyldne Hest. Og jeg har skrevet 2 selvbiografier, også tv-værter, vi er så narcissistiske, vi skal selvfølgelig lave selvbiografier. Jeg har allerede lavet 2 i en alder af 48, og nu er det her så den tredje bog, hvor jeg tænker, nu skal jeg have nogle røverhistorier ud af de 2 første biografier. Så jeg satte mig op i et sommerhus, og så har jeg prøvet at huske tilbage på alle de sjove mennesker og gode historier, jeg har oplevet på de brune bodegaer. Og så har de lige fået et ordentligt twist, og det er der kommet en bog ud af. Jeg synes, det har været meget underholdende at skrive den, om læserne synes, den er underholdende, det vil jeg jo lade dem om at vurdere. Men omdrejningspunktet, nu skal jeg ikke afsløre for meget, men omdrejningspunktet det er, at jeg har jo en fætter, der hedder Pete Donny Ingemann. Han er en frygtelig fætter. Han er Alfons, og han har et bordel over i Thailand, i Pattaya. Derfor hedder han også Pattaya Pete. Restauranten, han har bordellet, hedder Golden Stick and Pussy. Og han er jo kommet til verden på et tidspunkt. Hvorfor er han blevet, som han er? Og det er han, fordi han blev undfanget ind på den brune bodega, Den Gyldne Hest. Hans mor, det er min faster Lis, og faren er sådan ukendt, men der er noget med en nordjyde, der hedder Lilleren, der spiller violin og sådan noget. Så, og sjovt nok, så er der her bag på bogen en Lars Lilholt, der skriver, at det her er en blanding af Shakespeare og de grå sider i ugens rapport. Det kan man så tænke lidt over. Ja. Og du startede lidt tidligt med at gå på værtshus. Hvordan kunne det være? Ja, jeg havde en far, der var lidt glad for værtshus. Det var mange mænd jo i 70'erne. Min far var forretningsmand, og oprindeligt kom han fra arbejderkvarteret i Silkeborg, uddannet smed, og der lå det sådan meget i den måde, man levede på, at man også tog meget på værtshus. Og fra jeg var sådan 3-4 år gammel, var jeg med, og det synes jeg generelt var spændende. Spille på enarmede tyveknægte. Det måtte man jo ikke selv, når man var under 18. Sidde og høre på de her meget, meget grove og sjofle historier, de kunne fortælle rundt om bordet, smage på de voksnes øl. Det var den positive side af det. Den negative side var, at en brun bodega er kun hyggelig og sjov, så længe du er i stand til også at stemple ud i tide. Og det var min far og nogle af hans venner bestemt ikke altid. Så nogle gange gik der hele lørdag ind på sådan en brun bodega, og så var det knap så sjovt. Så bogen, jeg har skrevet her, det er vigtigt for mig at understrege. Det er en underholdningsbog. Man skal helst sidde og more sig. Jeg er ikke sikker, at man har samme dumme humor som mig, men hvis man nu har, så kan det godt være, at man morer sig, når man læser den. Og så er det da mit håb, at mens man griner, så har man som regel paraderne nede, at så tænker man måske også lidt over de der historier, fordi ja, de er groteske, ja, de er skide sjove, undskyld mit sprog, efter min mening, men der er selvfølgelig også en alvor bag, for det er jo rigtige mennesker, jeg har digtet ud fra, de er så sat sammen, man kan ikke, altså der er ikke, det er ikke sådan en til en personer, fordi det er fantasi, men fantasien er lavet på baggrund af noget virkeligt oplevet, ja. Men altså, jeg kalder selv de brune bodegaer for jeg har sådan en engel og en dæmon på skulderen, når jeg skal beskrive den. En brun bodega er et fristed, der er højt til loftet. Jeg kalder det også nærmest en livmor, hvor i liv kan opstå. Men det er også, igen undskyld mit sprog, et brunt røghul, fyldt med alskens dårligheder, og hvor man sidder og har ondt af sig selv og giver hinanden ret, og glemmer konen og bankens terminer og sådan noget. Så det er meget dobbelt for mig med det brune bodega, men helt grundlæggende, så elsker jeg det brune bodega. Jeg elsker de folk og den kultur, der er inde mellem de hesjeimplikerede vægge. Og det er sørgeligt den dag, den sidste brune bodega lukker. Men jeg er selv en hykler, for jeg kommer ikke ret meget på en brune bodega. Jeg kommer måske 3-4 gange om året, og det kan de selvfølgelig ikke leve af. Men det er synd den dag, at de lukker. For det er et fristed, og det er... Vi har måske mere brug for de brune bodegaer end nogensinde, fordi i vores samfund i dag er det nemmere at gøre noget forkert og sige noget forkert, end at sige noget rigtigt. Og der må man bare sige, træde ind på en brun bodega, hvor der er unge studerende, hvor der er fallerede forretningsfolk, succesfulde mennesker også, alkoholikere og alle midt imellem. Der bliver der ikke lagt fingrene imellem, og heldigvis for det.
En masse skriverier har Peter Ingemann været i gang med i den seneste halve times tid foran boget i Kolding Storcenter. Det er hans nye bog, som han altså i dag signerer og tager en lille snak med folk om. Og der har været godt bud efter at få fat i den nye bog og læse om det. Og i interviewet fortalte han også noget om, hvad bogen indeholder, og det lyder også rigtig spændende.